Det begyndte med smerte i maven og uregelmæssig blødning. Hun gik til lægen, og han blev ved med at sige, at i et helt år, at det var hormonel forandring. Hun havde jo lige født sit andet barn. Kroppen reagerede voldsomt på de selvsamme p-piller, som hun godt kunne tåle før graviditeten. Så troede alle nu, at det var søster. Men hun kendte trods alt til sin egen krop og insisterede på mere omfattende undersøgelser. Hun blev åbnet op, og der blev fundet 2 store knuder på størrelse med 2 appelsiner. Men de troede ikke, at det var alvorligt, og der gik yderligere 2 måneders ventetid, før kvinden blev set af en gynekolog. Hun blev opereret igen, og der blev der diagnosticeret æggestokkræft i 3. fase. 1 er lettest, og 4 er værst. Næsten alle i denne fase får tilbagefald, og næsten ingen har en fremtid. Hun fik 3 gange kemo og fik fjernet alt, hvad der havde og kunne have kræftceller. Livmor, æggestokke, æggeleder, fedtforklædet, tyktarm, milt, mavesæk, blindtarm, noget af blæren. Hun blev så syg af kemobehandling. Og nu måtte hun leve med urinpose, og børn i familien blev inddraget i alle sygdommens faser. De rørte ved stomiposen og ved arrene, så de ikke ville blive skræmmende for den. Hun fik en tilbagefald efter kun 5 måneder. Og i januar blev der talt om hospice og begravelse. Men lige nu har hun det en smule bedre, til trods for en evig træthed. Med kemo vokser svulsterne dog langsommere. Og hun har fået 1,5 års forlængelse af sit liv indtil videre, selvom de ikke nødvendigvis har været gode år. De 2 døtre er nu i skolen, selvom den yngste kun er 5 år. Den ældste er 7 år. Moren vil være i live for så meget af især den yngste piges skolegang som overhovedet muligt. Og da jeg spurgte hende, hvorfor hun ville fortælle mig sin gribende og rørende historie, så var svaret ganske enkelt, men hjerteskærende. Hun ville gøre alt for at sikre en bedre fremtid for hendes døtre. Denne kvindes historie er desværre ikke unormalt her i Danmark og på verdensplan. Kun 40% af dem, der får æggestokkræft, overlever. 75% af de ramte opdages først i fase 3 eller 4, og der er overlevelsesrate en sølle 5-10%. De typiske symptomer, såsom oppustet mave, hård eller tynd mave eller luft i maven, kan de fleste nikke genkendende til på et eller flere tidspunkter i deres liv. Og ulempen ved, at en kvindes bækken er lavet til at strække sig til at kunne holde på et barn, er, at det er meget svært at kunne opdage en svulst, før den kan blive et par kilo større. Æggestokkræft påvirker alle, fordi uden i det mindste en rask æggestok vil der ikke blive født fremtidige generationer. Derfor er tidlig diagnose yderst kritisk, og med at støtte Mermaid kan vi sammen arbejde videre til at finde frem til det. Jeg vil gerne ønske jer alle sammen i Aarhus i aften en dejlig aften. Tak.